Jeg ryster herovre på hylderne. Nej, kom nu sæt. Præcis sådan. Kom så, Halse. Ja, hendes snusarbejde har hjulpet. Næsten. Næsten. Ja, jeg håber ikke, han bliver troet det der. Nej, ingen anden, den vil finde. Men han kommer igennem. Tak. Jeg tænker på, at han er blevet troet helt mange gange, fordi han ikke engang vil igennem. Jeg håber, nu kommer han, så må hoppen gå bagefter. Han er helt. Nej. Gang nu. De sagde det her skulle være så hårdt, men jeg tager det hele med, helt uden at bløde blot. Jeg er ung for evigt med en fod i graven, men nu nævner din mit navn i radioen.